Og hej, det her er en video, jeg egentlig længe har vi lavet. Det er lidt omkring, hvordan det er ligesom. Altså, det er nok mest fordi, at mange spørger om, hvornår kommer version 6 og bla bla bla. Og jeg tror faktisk ikke, jeg tror mange undervurderer, hvor meget arbejde der faktisk ligger i sin version. Altså, hvis vi gør det rigtigt. Og før man kan nævne det, skal man ligesom kalde ligesom de. Har jeg fundet på en lille abstrakt visuel måde at vise på, hvordan at sådan noget her bliver faktisk kan vises, at det bliver bygget, ikke? Der er mange, der går efter, altså mange, der har den der dumme idé med bare at lave en version 1, som kan en lille smule, og så lave en version 2, der kan meget. Du lyder rimeligt sløset, det lyder som en dum idé. Hvorfor? Ja, det skal jeg nok fortælle dig. Hvis nu for eksempel du bare har tænkt dig at bare skynde dig ud og bare whoopsie, så løber vi bare ud og bygger et hus. Huset er så vores website. Vi kan så sige, at husets vægge er ligesom systemerne, og husets møbler er det visuelle, altså det som folk kan se udefra. Det lyder selvfølgelig underligt, når det står indvendigt i huset, men det er ligesom det, som folk kan se. De kan være gået ind i huset og se det. Hvis nu vi siger, at du vælger bare at skynde ud og bare løbe ud, du bygger bare direkte dit hus, direkte ovenpå, du bygger dit site direkte ovenpå en høj, med en masse huller og sådan noget. Jamen, hvad så hvis nu du lige pludselig har lyst til at ændre? Fordi det der, ikke, det er jo ikke ret godt. Det er jo noget lort. Hvad hvis nu du har lyst til at ændre i det? Jamen, hvad vil du gøre? Du kan ikke gøre noget andet, end at, rive eller andet, at du risikerer at rive hele huset ned. Lad være med sådan noget pis. Jeg ved selv, hvor nederen det er at arbejde med sådan noget. Altså, dengang jeg lavede Harbor Royal, så der er mange, der faktisk tror, at jeg aldrig nogen, at Sabo er mit første site, og jeg aldrig nogensinde har prøvet at lave fails før selv. Altså ikke, at jeg har, hvad det hedder, selv prøvet, hvad det hedder, at lave et site for bunden, uden faktisk at ane, hvad fanden det var, at jeg skulle gøre. Og det mere, folk tror, det er noget, at du bare kan, og nej, det er det ikke, det kommer fra erfaring. Og min erfaring er, at dengang jeg lavede det, så var det meget, meget sløs at lave, og for eksempel sådan noget som måden, at brugerens data blev loadet på, var så idiotisk. Der var nogle gange nogle scripts, som loadede brugerens data 5 gange. Hvad er det for et spil ressourcer? Det er helt ufatteligt. Og det var bare på grund af, at bunden var noget fucking lort. For den var ikke gennemtænkt. Den var værdiløs. Så det, noget af det vigtigste, du kan gøre, det er at virkelig sørge for, at bunden på det, du laver, er så genial, altså virkelig bare er et knivskarpt fundament, og så kan du så det er meget nemmere jo, altså hvis du vil ændre et fundament, så kan du jo altid bare fylde huller ud, eller fjerne lidt af det og lægge noget nyt i, altså det er meget meget nemmere, og så kan du så rive hele huset ned, på grund af det. For eksempel, så kan jeg, altså for eksempel med Sabo, der har jeg det, at alle brugerens data og hele lortet bliver loadet i fundamentet, det vil sige, at de øverste lag skal aldrig nogensinde tænke på at load brugerens data, for de er der altid, de er altid klar til at blive brugt. Det vil sige, det er så smart, og så nemt at arbejde med, og så også noget som designet og alt muligt lort, det ligger også direkte i fundamentet, så at det slipper for at skulle gøre noget som helst med det at gøre, og det bare kan fokusere på at være en væg. Altså det vil sige, at systemerne i sig selv, det er bare en væg, og væggen modtager for fundamentet. Så. Og så er der så bare alle møblerne, de er jo pisse nemme at skifte ud. Dem tager du bare ud, ups, i væk med dem. I væggen selvfølgelig, hvis du bygger væggen dumt, så kan du også lave en fail. Altså, en væg kan ligesom sige, at det var flere lag, hvordan systemerne er bygget op. Hvis nu du vælger at bygge systemet dumt fra starten af, lav en fail hernede i bunden, bare sådan, like, lav den. Ja. Jamen, så bliver du nødt til at, kan du risikere blive nødt til at vælte hele væggen, for at kunne rette den lille fejl her nede i bunden. Hvis det er en fejl oppe i toppen, eller en lille ting, hvis du gerne vil tilføje mere, så er det jo meget nemmere at male væggen, eller hvor der var ikke tilføje lidt ekstra. Så ja, nu ved du hvordan det er. Godt, lad os gå tilbage til det basic. Eller til det, jeg havde mest tænkt mig at snakke om, det er byttesystemet på Sabo. Fordi at det er jo selvfølgelig, det er noget, der virkelig har haft en del arbejde i sig. Og det er nok noget, måske folk regner med, at
Ja, så kan du lige gøre sådan. Så kan man gøre sådan, at sådan der, ah, så virker det, så. Og det tager nok en time at lave. Det, altså, jeg har selv erfaring for at lave sådan nogle byttesystemer. Jeg har før lavet et, hvor man havde en boks her, og så havde du en boks der. Dem havde du to, dem var der to af. Kan du simpelthen bruge Paint til at visualisere det? Der havde man så dine coins der, og man havde den anden, man kunne så indtaste, altså man kunne indtaste, hvor mange coins du ville give der, hvor mange coins modstander, eller modstanderen, den anden skulle give, hvilken ting du ville give, og hvilken ting den anden skulle give dig. Og så kunne du sende et bud, og så kunne den anden person sige ja eller nej. I sig selv lyder det som et fint nok byttesystem, men det har sine flaws. Et er, du kan kun bytte én ting, eller én smileypakke, eller ja, gangen. Det er meget limited, hvad du faktisk kan gøre. Og ja, hvis nu for eksempel den anden gerne vil have to, for eksempel du har nogle en smileypakke fra min rodekasse på Sabo, og den anden har en masse mystiske gryder, du vil gerne have hans mystiske gryder, og du giver ham en smileypakke, sådan en smileypakke dems, jamen, hvad vil du så gøre? Fordi du kan jo kun bytte en af gangen, så skal du jo sidde og satse på, at hvis du giver ham den, han så også giver resten af smileypakkerne. Og det er en masse postbeskeder og et helvede med at gøre. Det er i det hele taget, så er det også et problem jo. Hvis nu du tilbyder ham 100, og han skal give dig hans, lad os sige, hans kranie. Ja, lad os sige kranie. Og kava i mund. Og sådan like, wii. Og ja, okay. Og den har også sat fast med et ID-nummer. ID. Og vi siger bare ID 337. Jamen, hvad så når en anden person, hvis en anden person siger ja. Jamen, hvad hvis nu du ikke længere har 100 coins? Så får han en latterlig, altså så regner han jo med, åh ja, nu bytter han den færdig. Nej, så får jeg en besked om, desværre den anden person har ikke længere tænkt til at gennemføre budet. Det kan være røvirriterende. Og hvad så nu, hvis nu at ting i det 32 ikke længere er hans? Værre endnu, hvis du ikke tjekker ordentligt igennem, kan det være, at du faktisk stjæler tingene fra en anden på den måde. Det er først et helvede, når det sker. Og hvad var det nu? Jeg lige tænkte på, lige præcis inden jeg nævnte det der, tænkte på en anden ting, det var også så slemt. Hvad var det nu, jeg havde... Jeg kan huske det, det var et eller andet vigtigt. Det var mega vigtigt at nævne det. Eller mega vigtigt, men... Nå ja, hvad hvis nu, at den anden person her er væk i 2 måneder, og kommer tilbage bagefter, og lige pludselig, så bliver den bare byttehandlende kørt igennem. Og så sidder du like, what the fuck, hvad er der blevet mine coins? Og så, hvorfor har jeg et kran, jeg ikke gider have længere? Det er også en af de ting, fordi du har nok ikke lyst til at have hans ting mere op til 2 måneder. Så kan det være, at hvis nu for eksempel det var en eller anden speciel ting, man kunne, hvor man skulle samle en masse ting sammen til et event eller et eller andet, og så lige pludselig, så sidder du bare der, og så kan du ikke bruge den ting til en skid længere. Fordi at, ja, det event er slut, og du kan ikke bruge ting til mere andet pynt. Så sidder du bare der, what the fuck, hvad vil jeg bruge den ting til? Ja, hvis jeg havde fået den, havde jeg vundet, altså. Generelt, det er noget lort. Og jeg synes også, at det havde været kedeligt at lave, og det vil ikke være særlig, hvad den hedder, hvad kan man sige, det havde ikke været særlig nyt, og det havde ikke været særligt awesome. Så det jeg tænkte, det var live byttehandler. Det vil sige 2 personer. Som kan sidde direkte sammen med hinanden og bytte. De kan tilbyde ting til hinanden, de kan tilbyde coins, de kan tilbyde smileys, og de kan se det i real time, hvad det er, de bytter. Eller, okay, det er ikke helt real time, der går måske 2 sekunders mellemrum efter imellem reloadsene. Ja, det er en lille ting. Altså, det er jo ikke en stor forskel for real time, det er tæt på. Men du kan nemt sidde og bytte med hinanden, du kan lige hurtigt lige skrive, hvad jeg vil gerne have, og sådan noget der. Du kan med det samme gennemføre byttehandlen, som du præcis har lyst til den. Det er også et problem, når du har de der postbeskedsbyttehandlere. Hvad hvis nu du ikke er enig? Skal du så afvise og sende dem et nyt bud? Jamen,
hvad så hvis den anden nu præcis ikke lige kan lide det bud, du giver? Det kan blive et endless helvede af e-mails. Her, der kan du finde det hele på 5 minutter. Og det gode er også, at her på den, at du kan jo nemt lave det sådan, så der kan sendes flere ting ad gangen også. Det kan du selvfølgelig også på en anden måde, men det er meget nemmere på den her måde her. Men selvfølgelig, der er mange ting at tænke på med sådan noget her, når det gælder byttehandler, især live byttehandler. Der er jo nogle ting. For eksempel, der er meget med sikkerhed. Meget. Der er mange ting at tænke på. Altså, noget af det første, der er jo, det er jo, at den ene her, ham her, han tilbyder det der kranie der. Og du tilbyder ham 100 coins. Jamen, så tænker du nok, åh ja, jeg får kraniet. Men hvad hvis nu, at den anden har en tilbyttehandel fremme med kraniet? Og idioten har lavet to brugere. Vi laver sådan en. Ah, fuck. Sådan der, fordi det er en idiot ham her. Så han har 20 drak på. Sådan der. Og han har også tilbudt ham kraniet. Så bagefter så accepterer I to. Og det er jo også en ting, der skal gøres. Der skal også sikres på, at når begge to accepterer, så kører tingene over, og det er umuligt at få dem tilbage igen. Selvfølgelig bliver det lukket, men så bliver tingene overført. Tingene bliver overført. Så nu ryger jeg den her herover, og de her ryger herover. Men du har stadig tilbudt den her til ham her, til den anden bruger. I accepterer, og ho! Så ryger den herover. Du har effektivt lige stjålet hans 100 coins. Ja, mange streger og så videre, men ja, det er en ting, vi skal tænke på. Hvordan kan man løse sådan noget? Ja, det er faktisk ret simpelt. En ret simpel løsning, jeg fandt på. Altså, du kan jo enten sørge for, at alle ting i databasen har for eksempel, like at kranet har en dem steder en trade. Og hvis en trade er 1, så kan du ikke længere tilbyde den. Det er en måske besværlig ting, især fordi så skal du også hen og lave det alle mulige andre steder og sådan noget. Jeg synes, det er besværligt. Så det jeg valgte at gøre, det er, at vi bruger en mellemmand. I det her tilfælde har vi vores meget, meget troværdige. Jeg laver et tegn om lige. Sådan der. Han er nemlig en android. Han ligner næsten en djævel nu. Det er ikke sådan Sabot ser ud. Vi har Sabot. Vøvsi. Sådan der. Og når du tilbyder ting, så får Sabot ting. Han holder den for dig. Når han så tilbyder de 100 coins, så tager Sabot den også. Det vil sige, at Sabot holder både dit og den andens bud. Det vil sige, hvis du prøver at sende den der over til noget andet, så kan du ikke, for du ejer slet ikke tingen længere. Tingen er ikke din mere. Det er den kun, hvis du mindre du fjerner den igen. Men hvis du fjerner den, forsvinder den også fra budet. Så det er umuligt at snyde. Og dermed er det også umuligt, fordi hvis tingen ikke er ejet af Sabot, så kan du ikke tage tingen tilbage. Så kan du ikke fjerne tingen igen. Det vil sige, hvis tingen allerede er overført, er det umuligt at snyde tilbage fra den. Fordi hvis tingen ikke er ejet Sabot, så nægter den at give tilbage. Og hvis coinsen ikke er ejet Sabot, så tager den heller ikke tilbage. Og coinsen er også fjernet fra din bror direkte med det samme, så det er umuligt at snyde med det.